Hej, mit navn er Benedikte. Jeg laver den her videoblog til dig, fordi at jeg gerne vil fortælle dig hurtigt om de ting, du kan få, hvis du tilmelder dig den nyhedsmail, jeg har lavet, hvor du kan skrive dit navn og din e-mail lige heroppe. Du får al den støtte, jeg overhovedet har at give dig. Jeg giver dig støtten en gang om ugen i form af blogindlæg og nyhedsmail, som du så kan vælge at åbne i din indbakke eller lade ligge, hvis overskuddet ikke er til det. Det er alt det bedste, som jeg har samlet sammen i løbet af mine år som terapeut, og i mit arbejde med andre, som sidder og har brug for støtte til at komme igennem deres spiseforstyrrelse, eller det de føler som er noget, hvor maden bare fylder i perioder on-off i deres liv. Så hvis du har det sådan, at du gerne vil have støtte, og du gerne vil have det på en nem måde og en hurtig måde og hver uge, så kan du tilmelde dig mit nyhedsbrev Støt dig. I den her miniguide, som du får, når du tilmelder dig lige nu, der er der råd i forhold til 3 gode cirkler. 3 gode cirkler i forhold til det, du tænker, og det, du føler, og den måde, du så handler på. Og tit så er det sådan, at vi tror, at vi skal det hele på én gang, men faktisk så kan du ændre rigtig meget ved bare at ændre på én ting, én cirkel. En ond cirkel, du har. En tanke, som hele tiden kører i dit hoved. Jeg får aldrig styr på det med maden. Jeg kan aldrig nogensinde komme ud med en spiseforstyrrelse. Hvordan skal jeg nogensinde få et rigtigt liv? Hvis den tanke kører igen og igen og igen. Hvis du får hjælp til at ændre den tanke. Hvis du giver dig selv hjælpen og ændrer den tanke, så kan det sætte gang i noget i forhold til den måde, du føler på, og den måde, du så går ud og handler på. Du kan læse meget mere om de her 3 ting i miniguiden. Jeg håber, vi ses på nyhedsbrevet, og ellers må du have det så godt og finde støtte andre steder. Jeg ønsker dig alt det bedste. Vi ses. Hej.